glædelig 4. og sidste advent i år. Hvis jeg ser lidt syg ud og lyder lidt syg, så er det fordi jeg er syg. Så jeg har heller ikke super meget energi til at spille trommer. Så i stedet så tænker jeg, nu når det også er sidste afsnit her, at så kunne det være sjovt at prøve at lave et julenummer. Jeg tror det bliver svært, men jeg tror også det bliver sjovt. Jeg tror bare jeg gør det instrumentalt, fordi jeg kan slet ikke synge. Eller det kan jeg heller ikke, når jeg ikke er snottet, men altså. Det havde jeg lige brug for. Jeg er virkelig snottet. Jeg er inde i Logic her. Logic Pro X hedder programmet. Lige nu er vi på det, der hedder et MIDI-track. Det betyder, at du har... det her det er et MIDI-keyboard, som går ind i computeren. Og så kan du finde alle de lyde, du overhovedet kan drømme om. Du kan få en guitar også. Du kan få alting. Men lad os starte med noget klaver, tænker jeg. Og altså, jeg er ikke en særlig dygtig pianist. Det vil jeg ærligt indrømme. Jeg fatter faktisk ingenting af klaver. Så det er bare om at lytte sig frem og prøve at finde nogle gode akkorder. Okay, jeg vender lige tilbage, når jeg har fundet nogle akkorder, fordi det kan godt tage noget tid med mine skills. Okay, så jeg tænker, det er åndssvært at starte med B, fordi det er virkelig svært. Altså, vi kører den bare rimelig simpelt. Så sådan A-mod her. Og så kan vi køre den op til C. Og så op til E. Og så ned på D. Det lyder virkelig som den der... Hvad fanden hedder den? We don't come too far. Hvad fanden er det for en? Vi finder lige en sidste anden akkord, tror jeg, fordi ellers så lyder det virkelig meget som den, synes jeg. Boom, okay, super. Jeg er jo fan af virkelig meget rumklang, det kan jeg rigtig godt lide. Det vi gør nu, det ved jeg ikke, det plejer at være i julemusik. Altså der er bjælder, skal vi bare tage bjælder på os? Det lyder virkelig fæsen. Jeg tænker, jeg går lige over til mit trommesæt og finder på et eller andet. Okay, så jeg ved ikke hvorfor. Det er altid, når jeg skal filme noget, så virker tingene ikke. Så mit trommesæt gad pludselig ikke at virke i forhold til det der MIDI-track. Så nu gør jeg det over keyboardet i stedet. Det bliver ikke helt det samme, men sådan er det. Okay, så nu har jeg fået styr på trommerne, og så skal jeg bare kopiere det. Så det lyder sådan her lige nu. Og så starter det ligesom forfra der. Sådan her, tror jeg. Så skal vi lige have noget bækken på, eller et eller andet. Det kan man aldrig gå galt med, føler jeg. Lad os prøve det. Pis. Nu laver jeg lige tonerne lidt længere, så det... Altså hvis I lytter til det... Så sådan lave en lidt break. Og det er bare lidt federe, når det sådan lyder lidt mere smooth. Og jeg prøver at se, om jeg kan finde nogle andre akkorder. Og ellers er det okay med de samme der. Nu har jeg besluttet mig for, at det bare skal være de samme akkorder, og så har jeg lavet nogle andre til en bro eller et eller andet. Okay, så nu har jeg fundet nogle akkorder, som ligesom kan være broen på en eller anden måde. Og de lyder sådan her. Lad os se.
du ved, det skal lige sådan køre op til omkvædet. Så jeg tænker lidt, at der er noget synthesizer eller nogle stryger der bliver sådan højere og højere. Okay, så nu har jeg tænkt mig at lave det sidste finish. Lige sidde og arbejde med det, der hedder stereolyd. Altså hvor lyden ligesom skal være, om den skal være i den venstre eller den højre højtaler. Og ja, bare lige lave det sidste finish, finpudse lidt, og så kan I høre det. Okay, det er blevet en del mørkere, det har taget noget tid, men nu tror jeg, at det er færdigt. Jeg er i hvert fald tilfreds, så nu kan jeg høre nummeret, det kommer her. Kunne det blive et julehit? Ja eller nej? Skriv det i kommentaren. Og hvis I har lyst, så må I meget gerne skrive noget tekst over og måske synge. Det kunne være virkelig fedt. Vi ses.